Her er TV Midtjylland, TV for børn, unge og hele familien i det midtjyske. Tak fordi I måtte komme, først og fremmest. Det er rigtig fedt at se, at der er så mange, som er interesseret i det her, også som Henrik siger, at få skabt en bevægelse, når nu vi kan se, at tingene ændrer sig, og at i takt med, at verden bevæger sig, så er vi nødt til at bevæge os med. Det er også derfor, at Too Good To Go er kommet ind i billedet. Som der også blev sagt før, var, at desværre så er det jo en tredjedel af alt det mad, som bliver produceret, der faktisk ender i skraldespanden. Og det er, synes vi i hvert fald, er et rigtig, rigtig højt tal. Man kan forestille sig, at man havde et køleskab med tre store hylder. Så tager man en af hylderne og smider direkte ud i skraldespanden. Og det er utilgængeligt, og det er jo sgu ikke nogen grund til, synes vi. Det svarer også til nogle andre tal, vi har fået frem til. 7% af drivhusgasudledningen. Så det påvirker altså miljøet en del, samtidig med, at der var en masse mennesker, der sulter, også med tørke og andre måder. Så er det selvfølgelig også en økonomisk tab for virksomheder, som producerer meget og som sælger meget, at det ender med at ryge skraldespand. Som sagt har vi udviklet en app, som man kan bruge til sin smartphone. Og det fungerer på den måde, at forbrugerne, vi har 300.000 i Danmark, de kigger i deres applikation, så finder de en butik, som f.eks. sushi-sted, eller vi har alle Kvickly'er i Danmark, er nu kommet med. Det er den første kæde, vi har fået fuld udrulling på. Så har vi mulighed for, at de kigger i deres applikation, så finder de dem, der er tættest på de butikker, der er tættest på der, hvor de er, og så kommer de ned, eller så bestiller de en pose med, hvad end butikken har tilbage på dagen. Der er ikke støjt beskrevet, du får to rundstykker, eller du får en lavkage eller et eller andet. Det er sådan set bare, hvad butikken har tilbage, fordi vi ved jo alle sammen godt, at vi prøver at undgå madspil. Og det er ikke noget, man butikkerne stræber efter at få, så de kan sælge det billigere og få nye kunder derude. Men kunderne de køber sig så bare igennem appen og kommer ned på et tidspunkt, så butikken de bestemmer. Her kan vi se eksempel, det kunne være 21.30 til 21.45, højst sandsynligt fordi butikken eller restauranten lukker kl. 22. Så i takt med, at butikken normalt vil smide i skraldespanden, så lægger de bare ned i nogle poser klar til nogle kunder, som kommer ned og henter det. Og det har vi prøvet at gøre så simpelt som overhovedet muligt. Fordi vi ved, at hvis der skal komme en løsning, og den skal passe til så mange mennesker som muligt, så er vi nødt til at gøre det, så det passer til så mange virksomheder som muligt, der har travlt med en masse andre ting. Det skaber nogle attraktive priser for kunderne. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der selv har prøvet Too Good To Go, eller kender nogen, der bruger det, eller sådan noget. Det er alligevel det er ret mange. Jeg ved, at næsten 2% af alt det, der bliver reddet i Danmark, det er faktisk fra Viborg. Så det er rimelig, rimelig fedt. Det skaber nogle attraktive priser. Det gør, at det hjælper miljøet, som sagt, som Henrik også kom ind på. Og så gør det, at det fungerer som en markedsføringsplatform for butikkerne, så de kan nå ud til flere mennesker, da teknologien jo er blevet en ret stor del af folks hverdag. Ikke? Som sagt, så handler det om at skabe en bevægelse, og det gør vi ved at udvikle partnerskaber med forretninger. Vi kan se, at der er et behov, og vi prøver at hjælpe dem, ikke med at, selvfølgelig hjælper vi dem med idéer og så videre til, hvordan de kan mindske deres madspil,
Men vi prøver også at tilrettelægge vores aftaler med dem, så det passer til deres individuelle unikke behov, da vi ved, at mange af dem tager initiativer til, f.eks. at donere til zoologiske haver, eller hvad det end kan være, de gør med, det, med deres overskud og mad. Så ja, vi skaber partnerskaber, og det prøver vi at fortsætte med. Til gengæld så ved vi også godt, at det der med, at man har et køleskab, som er det hele skraldespanden, det er jo ikke som det sker i virkeligheden. I virkeligheden der er det jo fra restauranterne primært, men den største del af det er faktisk fra producenter. Fordi at de skal være konkurrencedygtige, hvis butikkerne skal være konkurrencedygtige, så stiller de krav til holdbarheden for det, de køber hjem, og hvis man samtidig skal tage nye initiativer, så kan det naturligt ske, at man har et lager med varer, som ellers bare vil gå tabt. Og der er ikke nogen, der gider have dem, for det er uattraktivt for butikkerne, som har store kæder og folk i toppen, som skal tage beslutninger på baggrund af, hvad der er bedst økonomisk set for forretningerne og kæderne. Så det vi gør er, at vi har lavet en butik i Frederiksberg. Den er gået live her i august. Den er vi rigtig stolte af. Det skal ikke lynhurtigt. Der var en, der fik en idé, og da vi opdagede, hvor vigtigt det er fra at få de her producenter med, så fik vi idéen, og så åbnede vi en butik, hvor at man nu kan komme ned og hente alle mulige forskellige varer her i København. Og vi håber selvfølgelig på at få det udvidet til Jylland. Måske kommer der ind i Viborg en dag, forhåbentlig. Men det er altså et sted, hvor man kan komme, og man kan sprede budskabet, samtidig med at man henter nogle af de her specielle varer, som vi har lavet nogle forskellige pakker med, forskellige ting, man kan købe. Det er både mærker, som er kendt, og mærker, som ikke er kendt, små independent virksomheder, som har udviklet nogle specielle mærker, og oplever lidt udfordringer ved at skulle prøve at distribuere det her. Det er et sted, hvor vi har oplevet, at der kommer rigtig mange studerende, som er interesseret i budskabet, som kommer og enten vil høre lidt mere om det, måske fordi de laver en opgave, eller også bare fordi de er interesseret i at prøve at hjælpe, ligesom det er her i dag for interesseret i for at prøve at hjælpe. Så kommer man ned, og så slår man af, og ja, spreder sine idéer, og kommer med nye input til os, så vi også kan blive bedre. Det handler om at udvikle sig nogle dage. Til åbningen fik vi blandt andet kongeligt besøg af prinsesse Marie, så det er helt klart også noget, vi kan se, er blevet mere op i tiden, og ja, folk de, vil gerne frem med det her budskab. Cyklistforbundets Viborg-afdeling. Og jeg ved ikke, om du ved, men cirka hver tredje biltur er under 5 km. Så vi skal have folk op på cyklen. Det er godt for dig selv, for helbredet. Det er også godt for miljøet. Vi forurener ikke på vores cykler. Så nu står jeg her og prøver at se, om jeg kan udlevere noget materiale og fortælle folk om alle vores rigtig, rigtig gode cykelture og få dem med på tur, enten torsdag eller tirsdag. Og det, der er rigtig godt ved det, det er, du skal ikke ud og finde parkeringsplads til din bil. Og det er nemlig virkelig et problem her i Viborg. Ja. Jamen, det er jo lige før, man bare kan tage cyklen med ind under armen, når man går ind og handler i Faxa. Det er lige før, ja. Men det gør vi ikke. For udvikle en app, som går ud på et bæredygtigt koncept inden for deleøkonomi. Det, som appen tilbyder, det er, at man kan dele ting blandt hinanden, man kan forære ting til hinanden, man kan efterlyse et eller andet, hvis man står og mangler noget, eller man kan bytte internt.
Vi har oprettet 5 regioner, eller 5 fællesskaber for hver region, som der er i Danmark. Og de 5 fællesskaber er fuldstændig gratis for alle, som har lyst til at downloade vores app. Appens formål er deleøkonomi. Vi ønsker at gøre op med den her køb-ny-kultur, således at man kan være langt bedre til at genanvende de ting, som vi forbruger, vi har. Vi tilbyder lukkede fællesskaber i appen. Det kunne være så en sportsforening, boligselskab eller en virksomhed, således at vi kan gøre brug af de eksisterende relationer, folk allerede har til hinanden. Mange tak. Men vi var så glade for, at Charlene hun kunne komme, fordi Charlene hun er nemlig pisse sej. Altså, det er meget svært at fange de ting, som Charlene har gjort, og det hun kan. Fordi der er bare så meget. Katrine, da vi talte i telefon med Charlene tidligere på ugen, så sagde Katrine, undskyld mig, men altså har du flere timer i døgnet, end vi andre har? Fordi Charlene hun har bare prøvet at lave rigtig mange ting. En af de ting, som Charlene laver, det er en fantastisk Instagram-profil, hvor at der findes 355 hverdagstips. Det vil sige et tip til hver dag i året, som man kan bruge, som der passer til årstiden, og som der bare kan gøre det en lille smule nemmere at være bæredygtig i en ellers travl hverdag. Så det er blot en af siderne med Charlene, og hun vil sikkert introducere til meget mere. Så jeg vil gerne bede jer om at give hende en stor hånd. Nå, som I kan læse her, så har jeg haft travlt, og det er kun måske en lille smule af det. Men ellers, så jeg kommer fra Solrød Strand, som er sådan en halv time ude syd for København. Og jeg er mor til 4 nu store børn. De er ikke så bæredygtige, som jeg kunne tænke mig, at de skulle. De er bare sådan super forbrugere, som mange unge mennesker er. Og så har jeg været selvstændig, siden jeg var 17 år og fik min mor til at skrive under på min... SE-nummer hed det dengang, nu hedder det CVR-nummer, ikke? Fordi at jeg skulle bare i gang. Og det vil jeg fortælle lidt om. Jeg vil fortælle lidt sådan om min vej til, hvad jeg lavede før, og hvor det så endte. Og der er så faktisk et tidspunkt, hvor at det hele ligesom kollapser. Alt det, jeg tror, jeg er skide god til, som jeg faktisk også var god til at tjene penge på, og havde mit business kørende på, det begynder at få en rigtig dårlig klang hos mig selv, og som i det hele taget. Så der er sådan et vendepunkt, det kommer vi også lige til at se, og så tager det bare fart med alle mulige ting, og jeg kan jo ikke fortælle om det hele i dag, men jeg kan fortælle sådan lidt af hver, og så må vi jo uddybe eller mødes på de sociale medier eller et eller andet, så jeg er altid villig til at fortælle videre. Men fra jeg er helt lille, der ved jeg, at jeg vil være tøjdesigner. Jeg syr og har lidt gang i noget af det, de har gang i op på det der værksted, med alle mulige stykker stof, jeg kunne gafle mig til. Eller mormors gamle nederdele, jeg klippede op og suttede op. Først var det til dukkerne, og så var det til mig selv. Jeg har nogle frygtelige billeder af permanentet hår og noget virkelig mærkeligt tøj, som jeg selv var, som jeg kan huske, var virkelig stolt af. Og jeg fortæller jo i skolen hos erhvervslederen der, at jeg vil gerne være designer. De er alle sammen sådan, det kan du glemme, det kommer ikke til at ske. Det er altså ikke et job. Det kan man altså ikke leve af. Er det mere sådan kunstner noget? Ej, jeg tror, at du må finde på noget andet. Så jeg kommer i erhvervspraktik som teknisk tegner i F.L. Schmidt, og en hel uge sad jeg ved, jeg synes det var meget sejt, de der arkitektbord, eller de der tavler med lineal, der sidder fast, der kan sådan køre lidt op og ned. Men i en hel uge tegnede jeg en møtrik. Det skulle jo være meget nøje. Det kunne jeg mærke, teknisk tegner, det var ikke rigtig mig, synes jeg. Og jeg stod hårdt på det der sag, har I ikke hørt om Erik Mortensen? Han er da
Han lever der af det. Jamen, det er noget, det er helt væk. Det er noget nede i Paris, så det kan du skal glemme det. Find på noget andet. Men jeg tager, dengang var der ikke noget, der hed internet og sådan noget. Så jeg tager ind på det franske kulturinstitut for at finde ud af, at der måtte være nogle designskoler dernede. Det er der, de bliver udklækket. Men jeg ender så på det italienske kulturinstitut, hvor de fortæller mig, at der er en skole, der hedder Lorenzo de Medici i Firenze. Og det er en lille bid af den deroppe. Der tager jeg så en designuddannelse. Og om alt muligt andet. Og det ender med, at jeg kommer hjem og afslutter det på Akademiet i København. Og det der var så en af afgangskollektionerne, som skal forestille en undervandsbrud. Man skulle lave det i ostelæret. Det er altså verdens grimmeste stykke stof, hvis I kender det. Det er virkelig det er stavt, som nok nogle af jer kender. Det er der ikke meget sjovt med, og det betyder jo, at man skal virkelig kunne graduere, konstruere, drapere og hvad ved jeg. Så det kom der hende ud af. Jeg har så malet på det og sådan noget. Og den kom i elevatoren, og så var der nogle fotografer, der så det. Det var en ret vild kollektion, hvor jeg prøvede at ophæve tænkeloven med tøj, der gik lige ud i luften og sådan noget. Det var helt vildt. Men det der var en af tingene. Og det var der nogle fotografer, der så, som gerne ville have, at jeg lavede nogle billeder med dem. Først med det der mærkelige tøj der, men så blev det til alt muligt andet tøj. Og det har jo så bragt mig til at have 25 år i branchen som kreativ direktør og stylist. Og faktisk fandt jeg ret hurtigt ud af, at jeg lavede mit første job, da jeg blev designer. Det var at lave en skudsikker vest til herren. Og det skal man kan jo blive skudt ind fra siden. Og det der med, at det skal have kevlar hele vejen rundt, og det skal kunne alt muligt med lommer og sådan noget. Der var jeg sådan, det går nok også tungt. Og jeg fik noget, jeg var designassistent for en virksomhed, og der fik vi noget tøj hjem fra Bangladesh dengang, med nogle ærmer, der var simpelthen så tynde, så jeg tænkte, altså har de så tynde arme i Bangladesh, fordi det var der aldrig nogle mennesker, der kan få deres arme ud i, engang 3-årige børn, altså. Og det, hele det der, det kunne jeg mærke, der havde ikke så meget temperament til at skulle lave tøj, der ikke skal syes af en selv, og det skal det jo, hvis man skal køre det op, og man skal sætte mange stykker tøj. Så hele det der temperamentsspørgsmål med at lave produktion, det var ikke så meget mig. Så derfor ender jeg som stylist, hvor at, jeg laver forskellige opgaver for reklamebureauer og alt. Jeg var på Alfa Damerne og lavede faste serie 18 år. Så jeg kom lidt rundt og til alle jer, der virkelig håbede, I skulle møde Signe i dag. Jeg håber ikke, I er så skuffede af, at det er mig, men her har vi da Signe. Og vi lavede det første mode-tv, der nogensinde er lavet i Danmark på TV2. Og nogle af jer kan se, at på alder, men I kan måske huske det, at det hed Deluxe med Axel og Charlie. Eller Charlie og Axel, eller hvad det hed. Og her, det er så en masse af de der mærker, vi jo kende. Det var sådan noget, jeg arbejdede for. Jeg leverede til Matas for eksempel hver uge, hvor vi fotograferede en ny nylak, som var lidt mere koral end den i sidste uge. Måske en svag anelse mere rød end den i forrige uge. Og jeg havde det mere og mere sådan, hvor mange nejlakker har man egentlig brug for. Og i de der amounts, de er i, er der nogensinde nogen, der bruger en hel nejlak op. Uden den altså, hvad skal vi med det lort? Ikke? Det er fyldt med formaldehyd, kræftfremkaldende stoffer og sådan noget. Men glædeligt står jeg jo, altså jeg var god til mit arbejde, vi havde det skide sjovt. Men for det første er Matas husstandsomdel, det var det i hvert fald dengang. Jeg tror ikke, der var kommet det der sig nej til reklamer dengang endnu. Så man fik bare regnskov ind i din postkasse hele tiden med ting, du allerede havde i på din toiletskabshylde der. Og det begyndte bare sådan, jeg brugte ikke selv de der ting, fordi jeg var ret urtet allerede dengang og lavede selv min creme og sådan noget. Men der kom sådan et konflikt i, at jeg faktisk leverer stof til alle de her store virksomheder, og det er jo dem, der taler højst, der har flest penge, og vi er jo alle sammen forbrugere. der kan I se, at det tog fart. Altså faktisk ender jeg med at lave et show i cirkusbygningen med Naomi Campbell, som på det tidspunkt var verdens største model. Og det var fandme med dyrt. Men vi havde en kunde, der kunne betale dengang. Og jeg var sådan lidt, okay, vi kan ikke få en større model nu. Vi kan ikke få et større venue. Altså cirkusbygningen, det er nu, hvad skal jeg nu? Så man kan sige, at jeg sluttede lidt på toppen. Det der var et show, vi lavede med Nugaga Koster-Valdau, som er gift med Nikolaj Koster-Valdau, I måske kender. Her hvor jeg lavede sådan en Grønlands sælskins kollektion, som virkelig satte skub i Grønlands sæl, som faktisk er rigtig bæredygtigt, fordi det stadigvæk er harponeret af sælskins fanger og er certificeret, og det tager 10 måneder at garve det og sådan noget. Det er faktisk en rigtig, rigtig fin proces, men de kunne jo nærmest lukke og slukke på grund af alt det der. I har jo set alle de der små babysæler, der ligger og gisper på en isflage med blod over det hele og sådan noget. Og det er ting, der foregår i Canada, så vil man ikke behandle skind eller sæl i Grønland.
Så det er jo en helt anden ting, så jeg lavede jo mange virkelig, virkelig fede ting. Og allerede der kunne jeg godt mærke, det der skal vi have mere af, fordi det betyder noget. Og vi skal jo have tøj på kroppen. Der er ingen af os, der går nøgler rundt. Ikke nu i hvert fald, eller det er i hvert fald lidt koldt. Jeg har lige kørt igennem snestorm her lidt 30 minutter herfra. Men så sker det her. Jeg har et... jeg skal tjekke min tidskode. Den er gået væk. Nå, det går da meget godt. Det er fordi, I kan stoppe mig på torsdag, så snakker jeg videre, så jeg bliver nødt til at styre mig selv lidt. Jeg har 19 shows under Fashion Week, eller modeuge, eller hvad vi kalder det i København. Og der pisker man jo bare fra det ene til det andet, og skal afvikle de der shows. Og det er jo, tøj er jo vores fire største økonomi, eller eksportvarer i Danmark. Så det batter jo noget. Altså, det er jo ikke kun Mærsk, der styrer det her, den her forretning. Der er faktisk rigtig mange penge i det der. Så når der er mode ude i København, og man flyver alle mulige blogger og influencer og alt muligt smart ind, så det der tog går hurtigt, ikke? Og det er jo over 4 dage, var det dengang. Nu er det kun 3 dage. Men der lavede jeg så et show i Bella Center, som var trendshowet, hvor vi skal definere 4 forskellige trends. Og her har jeg så brugt hele min sommerferie på at finde et sted, som havde noget stof, der var nærmest vægtløst, fordi at hun har 60 kvadratmeter af det der sjal på, og det er jo med tungt, hvis det bare er den tyndeste nylon, altså ligesom I kan forestille det stort som en faldskærm. Så det skulle være sådan noget næsten selvsvævende stof, og det brugte jeg virkelig, virkelig mange uger på at source, men jeg finder så noget i Tyskland, og så gik sommerferien ligesom med det, ikke? Men det er sådan, når man har fået en idé og kommet til at fortælle det til kunden, hvor de siger, det skal vi have, det skal vi 100% have, det der bliver fedt. Og så havde man lige glemt, hvem er det, der skal lave det, ikke? Nå. Men den her model, det er til generalprøven. Hun står sikkert lige og sms'er med noget, og hun har den der, det der slag på med sådan en meget stor hægte. Og det er så planen, hun skal gå frem på podiet, og på et cue i musikken skal hun tage den hægte op. Og så vil det der slag falde. Og her kan I se, her er der strøm i de der magneter. Så der var 3 herremodeller, der ligesom sætter de der magneter ned, der blev hejset sådan noget ned for loftet. Magneter 3 steder, og så ville vi trukket op i det, hun går frem. Altså, det var virkelig, virkelig spektakulært. Jeg synes, at det er noget af det flotteste, jeg har lavet. Det er så også blevet det frygteligste, jeg nogensinde har lavet. Men i det, der der blev trukket op, så skulle der spilles en lille kortfilm på det der, som jo blev læret. Så I kan godt se for, hvor fedt det ville være, ikke? Vi når ikke helt så langt. Men det går skide godt til generalprøve. Det er fuldstændig magisk, og jeg har en video af det, hvor det ser vidunderligt ud, og den video, den er holdt op med at vise til foredrag, fordi der er et sted med teknikken, der ikke dur. Men I kan godt regne det ud her. Det, der bare sker, da hun står til, jeg vil lige sige, til det her show, der er brugt super meget energi på at få, vi er ude i Bella Centeret, hvor vi laver rehearsals, hvad hedder sådan noget, gangprøver og tøj, ja, hvad hedder det? Det er fordi, alle de der branche, det er noget på engelsk, locations og models og casting og booking og alt sådan noget, ikke? Så jeg kan ikke huske, hvad det hedder på dansk. Men jeg synes ikke, der er ikke noget sted, man kan købe noget at spise. Det ligger jo langfaldig vold ud. Der er ikke lige sådan en café åben eller noget. Og modellerne har madpakke med, det har jeg ikke hørt om før. Men det er bare rimeligt, når de skal være der så mange timer, at de får noget ordentligt at spise, og de får noget, der både er vegansk og lidt. Og det her så i 2010, der var, jeg tror ikke, der var nogen veganer endnu, men der var i hvert fald nogle vegetarer. Og man spiste dem altid af med sådan lidt. De kan sgu bare få sådan en sløjt sandwich, hvis de overhovedet kunne det. Så hele de her menneskerettigheder i, hvordan vi behandler vores folk, det var sådan noget, jeg virkelig gik meget op i, som jeg tror, den eneste i hele den branche der. Og folk, jeg snakkede helt for døve ører, men det, for mig var det vigtigt, ikke? Og vi fik faktisk frisk frugt og lækre sandwichen, så der var noget til dem, og nogle kiks og sådan noget, så de gik sukkerkold og frisk vand, for ellers så var det Sprite og cola og sådan noget, ikke? Så jeg synes, at det var, jeg havde lige toppet en lille bastion der af mine mærkesager. Nå, men det her sker, og der er fyldt sal selvfølgelig. Der er 11 tv-stationer, der filmer, og alt presse, alle er der selvfølgelig. Og jeg står oppe i pulten, altså det vil være derude på, hvor de bliver filmet fra, og ser det hele, og alle er jo instrueret i, hvad de skal. Så modellerne står klar, og hun kommer ind, og så ser man, at det der bliver trukket op. Magneterne dur, men den tredje bliver ikke trukket op. Og det kan vi ikke stå og se, hvorfor. Og vi er alle sammen med på det samme intercom. Så nede under det her podie, som er forhåbentlig lidt højere end det her, jeg kan ikke vurdere, om det her er 40 cm, men jeg tror, det var 60 cm, der sidder mine påklædere piger nede. Og planen er så, at hende her, modellen, hun går frem, sjalet kører op, og det kører jo skævt op, fordi det bliver kun trukket op i 2 sider.
Og det her kæmpe store stykke stof, hun har på, det, hun kan ikke vende sig rundt, fordi det kan hun slet ikke. Og hun er jo selvfølgelig professionel, så hun smiler bare og kan godt mærke, at det går sådan lidt skævt. Ikke? Og vi tænker, hvad fanden sker der? Og prøver at tale i intercom. Og ham der, koreografen, der, han råber, hiv, hiv for helvede. Men der er så nogle piger nede under podiet, som sidder bag en lem, der er åben inde under det her stof. De sidder i det samme intercom, så de hiver jo. Så hun bliver trukket i det her, mens hun prøver at gå frem, ikke? Og altså, det går ret stærkt alligevel, og det er til det her musik, bang, bang, I shut you down, bang, bang. Der sker simpelthen det her, at hun prøver at få fat i den her hægte, men det er jo blevet strandet så meget, så det hele, det går, hun bliver trukket ned i det der hul. Lige i det, og altså, halvdelen af sad inden, de sidder sådan her, og den anden sidder sådan, det var sgu lige ved en næse, der er gang i den her. Fordi det passede til musikken, og de har tænkt, det var vildt nok eller noget, men det der var mindre sjovt, det var, at det her lå på BT's hjemmeside, og videoen lå der, fordi der var de her BBC, CNN, alle mulige tv-stationer. Så det lå jo hurtigere det her ud, end showet var færdigt. Og der tog jeg en beslutning, nu er det nok. Det var slut med den branche, jeg kommer ikke i morgen, jeg kommer ikke ever. Så ender jeg derude. Så jeg opsiger ligesom mit folk og mit studie, hvor jeg altid har mange kollektioner kørende, og vi fyrede en vej af i den der branche der. Og det stoppede alt sammen, og jeg havde ingen idé om, hvad jeg så skulle. I 25 år har jeg gjort det der med virkelig glæde, og det kørte for mig, og altså, alt var egentlig godt. Og det smagte bare så dårligt i munden, altså, så jeg var sådan, nu ved jeg ikke, hvad så skal. Jeg ved ikke, om jeg overhovedet kan finde ud af noget andet. Altså, jeg har 4 børn, så lidt pædagogisk sans har jeg måske, men måske ikke i virkeligheden. Jeg vil sige, før det havde jeg været støttepædagog for nogle drenge med ADHD og sådan noget, så jeg tænkte, at det kan vel ikke være helt galt det der at passe nogle børn, eller hjælpe nogle handicappede, eller jeg blev nødt til at lave noget meningsfyldt. Og jeg havde klart fornemmelse af, at hvis jeg blev derude og mediterede længe nok i Himalaya af det, så kommer der sådan en pære, der ligesom, du ved, i sådan en ren Anders Sand, pling, og så ved jeg, hvad jeg skal. Og det havde jeg klart fornemmelse af, og da jeg gik derude, jeg har aldrig været væk fra mine børn i altså mere end et par nætter. Og der skete ikke en skid. Men jeg møder en munk, som siger, det er helt tydeligt din vej. Kan du ikke se det? Nej, jeg kan ikke se noget. Men jeg synes altid, jeg har så meget god fornemmelse. Jeg er sådan misset med øjnene og sådan noget. Hvor mener du med en vej? Jamen, det er tydeligt. Så tænker jeg, gud nej, det er for pinligt at sige, at jeg er helt væk. At jeg er så lidt til stede og nærværende, at jeg kan ikke se det der. Han ser, så jeg synes, det var rigtig pinligt. Men jeg møder den anden munk, som siger det samme, og ham spørger jeg lidt mere, hvordan kan du se, hvad mener du med det, når du siger det? Så siger han, jamen du skal bare være med dig selv, så kommer det. Er det sådan, det fungerer? Altså, hvor længe skal jeg vente på det her, fordi jeg skal faktisk snart hjem? Kunne det komme lidt hurtigere eventuelt? Han sådan en, det kommer, når det kommer, men hvis du ikke er villig til at se det, så er du... Jeg synes selv, jeg var super spirituel og virkelig mediteret og gik til yoga, og du ved, det gik bare rigtig dårligt, hvor jeg var sådan, okay, jeg er da helt fejlet i det her system. Men den tredje, jeg møder, han kigger på mig på sådan en speciel måde, synes jeg. Så jeg går og spørger, vil du sige noget til mig? Så siger han, nej, jeg tror, du vil sige noget til mig. Nej, det går så dårligt med at spørge munke om noget, tænker jeg. Så det, vil jeg spørge dig noget? Nej, så sagde han, du har et meget stort spørgsmål. Ja, måske. Ja, men jeg kan da spørge om det samme, som jeg har spurgt de andre om. Og jeg spørger igen, og han siger også, at det er helt tydeligt. Og det jeg er bare sådan, okay, så er der også helt blind på det indre øje eller et eller andet, ikke? Men så fortæller jeg ham, at han siger, at jeg skal bare gå den vej, jeg gør det helt rigtigt. Så prøver jeg at forklare ham, jeg er alene med 4 børn hjemme i Danmark, og der er noget med alle mulige ydelser, man skal betale. Man kan jo ikke bare... Så siger han, jo, det kan man godt. Så spørger han, hvad jeg virkelig drømmer om. Og det tror jeg aldrig, nogen har spurgt mig om. Altså, jeg er vel 40 år, og jeg har ingen idé om, hvad jeg egentlig drømmer. Jeg har altid bare fyret den af derudad, ikke? Og det er jo gået godt, og det har været sjovt, og jeg har været næsten alle verdenshjørner og lavet fotooptagelser og sådan noget. Jeg er i hvert fald ikke kede mig, vel? Og med 4 børn, man keder sig ikke så meget.